Ja, Henrik, der er nogen, der siger, at sport det er sundt. Det er ikke sundt for os, der står udenfor i hvert fald. Hvordan havde du det i de sidste minutter, inden kampen blev afgjort? Der var lidt nerver på. Ufattelig spændende ishockeykamp. Og i dag står vi som vinder, og det er jo helt fantastisk, vi skal spille pokalfinalen i morgen. Men det var en intens, det var nervepirrende kamp, det må man sige, alle 60 minutter. Men intens og nervepirrende, men også en imponerende indsats af gutterne. De kastede sig ned i stort set hver eneste puk, der kom mod mål. Jamen det var, jeg synes, det var fantastisk. Allerede fra første minut, vi får 2 udvisninger hurtigt i kampen. Vores sønderjyske er utrolig tæt på at score. Men vi har jo en Tad Galanski i dag, der står simpelthen outstanding. Fantastisk målmand, og han stor kudos til ham i dag, og det er en af grundene til, at vi står i finalen i morgen. Men allerede fra første skift synes jeg, at vi er kæmpe bragt. Vi fik de her 2 hurtige udvisninger, og der synes jeg allerede, der viste det sig, at vi kaster os ned, og vi er over for sig for hinanden hele holdet. Og jeg synes, i tredje periode ser man, hvordan de virkelig kæmper og smider sig for at hive den her sejr hjem. Og jeg synes, på fighter-egenskaberne, der synes jeg, det er fortjent, at vi er i pokalfinalen i morgen. Ja, den skal jo så også spilles herude i Aalborg. Det bliver enten Rungsted eller Aalborg, vi skal spille imod. Hvem håber du på? Ved du hvad, det er, for mig er det lidt lige meget. Vi er pokalfinalen, og det er det, der drejer sig om. Det er klart, hvis Aalborg ryger finalen, det er... Set med nordiske øjne, så er det jo en drømmefinale, altså med fuldt hus, uden lige, altså det bliver fantastisk, det er overbevist om. Men nu skal semifinalen så lige spillet først, og jeg tror, det bliver meget, meget lige semifinal, hvor alt også skal ske, ligesom min første kamp her. Men uanset hvem vi kommer til at møde i morgen, så bliver det en fantastisk pokalfinale, og vi glæder os helt vildt nu. Og som altid, når vi spiller herude i Aalborg, så er der jo en fantastisk stemning blandt vores fans, og de har lavet en helt utrolig tifo, som virkelig var imponerende. Kan du ikke lige sige nogle ord til vores supporter? Jamen, det er jo helt fantastisk. Det arbejde, de har lavet op til den her pokalfinale, og jamen, alt det, de har lavet allerede, jeg kom til arenaen her, lang tid før kampen, så jeg, der var dækket op, som vores fans har sørget for. Og i dag giver de jo simpelthen drengene så meget støtte, og måske er mere til lige at give det sidste til, at de kaster sig ned og vinder den her pokalsemifinale. Utrolig flot af tilskuerne, og jeg vil gerne rose dem utrolig mange gange, og virkelig give en rose til vores fans, som har lavet et kæmpe stykke arbejde den her uge op til den her semifinale. Så tusind tak for det. Og så ordet pokalfinale. Vi er klar i morgen, og vi håber, at vi endelig kan få et trofæ igen til Frederikshavn. Vi håber. Vi vil i hvert fald gøre alt for at hive den her pokaltitel hjemme. Tak, Henrik, og vi ses i morgen. Selv tak.